Hej og velkommen til episode 2 af Arcade Games. I dag har vi Mikkel med. Hej. Ja. Mikkel. Okay. Ja. Kommer du ind? Ja. Ja, vi starter med Party Games 1 og tager Party Games 2 bagefter. Det gør vi bare. Surprise. Hvad er det her? Hvad er det vi skal spille? Det er Party Games. Det er ligesom Arcade Games. Hvad er det vi skal spille? Hvad er det Der er nogle forskellige games. Ja, men hvad for et game er det vi er i gang med nu? Vi er ikke noget i gang med noget game endnu. Vi står bare i lobbyen. Ja, hvad for et er det vi skal til at spille? Ja, det er jo så forskelligt, Nico. Ved du det ikke? Nå, vi skal fiske efter gris. Gris? Og så skal du fange dem ned i det der hul der. Okay. Det er da mega fun. Øj, nej. Det var fucking hardcore. Det siger du ikke. Jeg kan fandme ikke få fat i den lortefisk, der står dernede. Det var fucking hardcore. Jeg er fucking dårlig til det her. Ui! Tag lige en gris. Jeg gjorde det næsten. Nej, come on, man. For fuck's sake, lortegris. For fanden. Jeg fik en! Jeg har ikke fået en fucking skid. Kom nu ind, man. Ej, jeg faldt ned i hullet. Jeg tager deres gris. Kan man ikke tage deres gris? Nej. Jeg er super til det her. Kom nu. Kom nu. Ej, come on. Nico, du er den eneste, der ikke har fået noget. Oh my god. Super bacon. Jamen det er fordi jeg sutter til det her spil. Nej! Wow, GGVP. Jeg fik det ikke. Jeg fik Det er det sjovt. Jeg ved ikke hvad det er. Du skal bare farve, altså du skal lave dit tempel. Er det paintball? Er det paintball? Nej. Det er sgu da paintball der. Hvordan gør man? Det er fucking lidt. Hvordan gør man? Mikkel, hvordan gør man? Det er fucking nemt, du skal bare have din farve. Nej, det er førstepladsen. De er bare verdens bedste. Nå, nu forstår jeg. Hvorfor kan man ikke farve hinandens? Jeg har ingen idé. Det skal du simpelthen spørge spillet om, Nico. Pissen tabte jeg. Er vi færdige? Nå, hvad? Er vi færdige? Hvor fanden er du henne? Ja, jeg vandt! Din fede lort. Jeg har farvet meget. Hvad er det her? Der skal vi stå straks. Flagmus. Ja, flagmus er det. Jeg kunne sgu ikke det. Punch the bats. Wow, slap af, man. Flæk, man. Woo! Lad kan vi dobbeltjump i det her. Fokus. Ej, det vidste jeg faktisk ikke. Fuck det. Jeg har 9, og det er jo førstepladsen, mand. Jeg har ikke nogen. Jeg har 2. Det var det langt, der var en time nu. En time, er det ikke som 4? Ja. Så er der en halv time til, du skal til at bade nu. Ja. Jeg kan træne med langt. Ja. Du sørger selv for dig selv, så. Ja. Pinligt. Jeg er 25. Jeg har 11, 12, 13, tror jeg. Jeg er Punch me. 31. Punch me. Punch me. Fuck, man får den i fingrene, det her. Prøv det var mig. Jeg ligger på førstepladsen i alt. Shit. Det var ikke godt der. Hvad er det her? Og skal vi stå der skal vi stå med, hvad hedder det, nogle dyr i luft, dyr i stykker, hvad fanden det hedder. Ej, det er jo ondt. Det er synd. Det er spillet ud på det.
Nej, jeg fik minus 1 point. Hvorfor? Fordi jeg ligesom slog en høne, hvor jeg minus... Jeg ved det ikke, Nico. Hvordan kan jeg få minus point i den der? Nå, det er fordi nogle af dem giver minus og plus. Nå, jeg fik 5 i minus. Af en gris. Nå, jeg fik minus. Nej, jeg fik minus af en ko. Nå, nu er jeg nede på 6. Det gælder bare om at være heldig i det her spil her. Nej, det gælder bare om at finde dem, man kan slå ihjel. Ja, jeg fandt en ko. Ups. Nå, jeg fik minus. Nej, ko! Har jeg 16? Wow. Hvad hedder det? Jeg har 0 stjerner. Åh nej! Det er det mega funny, det er sindssygt. Jeg fucking sutter til det her. Eller Lego, du sejler ind i mig, mand. Det var meningen. Oh god damn. Skilleren eller? Wow. Hey, man. Nej, det lægger for mig, jeg kan ikke se et skid. Jeg tror faktisk, jeg kommer først, Nico. Jeg vandt! Fuck dig, Mikkel. Du sejlede oven i mig, det var Jeg kom derfor. ind med dig. Okay, hvad gør det om? Nu skal vi dække os sådan de der plader der. Hvad? Der kommer snebolde. Oh, what the... Nu har jeg fundet et safe hjørne. Lad mig lige. Wow. Nej, jeg vil ikke dø. Er du inde med mig? Ja. Sådan, nu er jeg nået til det. Det var mega sjovt, det her. Ja. Ej, shit. Jeg er mega bange. Shit. Fuck. Hey, Mikkel. Nej. Nico, de kommer nu. Shit. Shit, de kommer hurtigt nu. Siger du ikke? Nej, jeg nåede det ikke. Jeg kommer til at shift. Nico, er det? Jeg lever. Nico, er det? Kan der? I gotta win this. Jeg vinder det her. Hvor er du tæt på? Gør det, Nico! Jeg kan ikke dø. Hvor går Nico den anden side? Du vandt! Hvordan? Du står udenfor. Jeg vandt. Hvad gælder det om? Det er trampolin. Nej. Så shit. Hvad? Oh shit. Hvad gælder det om? Skal man ramme det? Nej. Og ramme de der klodser der. Nej, det er så surt. Det sutter jeg til. Der var noget blåt. Hvad sker der, hvis man rammer det blå? Yes. Jeg tror bare, du hopper af jord. Jeg har aldrig prøvet det. Nej. Hvor er det første? Og jeg ligger på en af de sidste pladser. Jeg fik en 10'er. Fik du en 10'er? Mm. Det er det sjældneste nogensinde, mand.
Der skal man have boost for at komme derop. Jeg er mega syg med det der boost der. Hvorfor ligger jeg så foran dig? Jeg kom lige op på førstepladsen! Jeg kom op på en tredje. Nej. Don't take a bath. Nej. Ja, jeg er god til det her, mand. Hold da kæft. Der falder lava ned, Mikkel. Jeg har en god følelse, Nico. Jeg tror sgu, jeg kan vinde. Mikkel, hvad skal vi gøre? Der falder lava ned. Nej, ikke sådan noget her. Det falder under dig, Nico. Yeah, I believe. Ja, det er Death Run. Og det er for en god til. Fuck. Nej. Nu når jeg siger, at jeg er god til det. Og vi spektater. Nej, så glem. Okay, jeg tror, han er en vinder. Jeg fik en tredjeplads. Skal vi prøve det igen? Nej, jeg fik den tredjeplads, Nico, så jeg er godt på vej nu. Nej, det er sådan noget, jeg er lort til. Kraft. Nej. Hvad gælder det om? Det gælder om at ramme lige der. Det er din egen farmer, skal du ramme. Hvorfor gider den ikke træde min skud? For helvede, den gider ikke registrere min skud. Lang skud. Lang skud. Nuj. Ja, der var en, der skød min. Danke, siger jeg bare det. Ikke noget følge med. Ikke se noget. Nico? Er du stadig? Ja. Nej, det var tæt på. Jeg er tredje. Fuck, du er heldig, mand. Hvad bruger man det her uld til? Det betyder, at jeg er godt på vej nu. Ej, hvad er du? GG. Jeg vil sgu prøve en til. Giv mig sgu ikke en kamp. Der er diamanter. Jeg vandt. Okay, vi tager en til. Hvem var det, der vandt? Hold kæft, Mikkel. Det var mig. Mikkel, hold kæft. Vi tager en jeg vandt med 3 point. Mikkel, vi tager en til. Sådan. Vi tager sgu en til. Jeg smadrer dig. Jeg smadrer dig, Mikkel. Du dør nu. Det er godt. Hvad? Måske så når vi ikke den her party. Jo, vi gør. Vi skal sgu da til træning. Det skal da lige måde. Ja, jeg skal cykle. Det gør vi sgu alligevel. Det når du skal bare alligevel. Du skal også til træning. Ja, det kommer nok. Klokken er kun 25. Tager den her ikke kun 5 minutter eller sådan noget? Jeg kommer hjem lidt, Nico. Ej, det tager 10 minutter. Ja, så er der stadig... nej, matematik. 25 minutter. Mikkel, vi starter om 11 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Nu! Jo, okay. Nu er noget hasteredning, det er sjovt. Ja, jeg tror nu. Jeg tror, jeg vinder. Det er jeg dårlig til, Nico. Nico! Ja, hvad? Jeg kom til at forklare dig. Du ligger på. Jeg fører Mikkel over dig. Ja, du gør ikke. Jeg gør.
Hvor er jeg god til det her? Nej. Noget lort. Okay, hvad gælder det her om? Hvad gælder det her om? Bare hop. Hop? Åh nej, skal man hop? Nu skal vi i gang. Shit, er vi i gang? Shit, jeg havde sådan noget her. Det er mega dårligt. Det er mega dårligt sådan noget. Jeg har haft det. Og jeg vidste ikke engang, vi var i gang. Nu vidste jeg det ikke. Skal man ned til en kage? Ja. Okay. Yes, jeg vandt. Yes! Jeg kunne føre dig, Mikkel. Nej. Yes. Jeg står heroppe, Mikko. Jeg kom for det, Mikkel. Nu skal vi spå på bomberne. Jeg på bomber? Ja, der kommer bomber nu. Det mener du bare ikke, vel? Jeg kan ikke lide bomber. Og jeg har et halvt liv. Der kommer første. Hvordan kan man se, at bomberne kommer? Jeg kan prøve at kigge derop, når der kommer nogle sorte klodser. Nå, det er skibet, man skal kigge ved. Jeg tror, man skal kigge op i luften. Der er ingen, der skyder efter mig. Shit. Bomber. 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 Mikkel, er du død? Nej, ikke nu. Fordi. Nej, jeg døde. Jeg er ikke død nu. Jo, du er. Nej, jeg løber for mit liv. Nej, Mikkel, død, yes. Jeg kommer en tredje. Ej, hvor er det ufortjent, det her. Ufortjent. Ej, hvordan kan du overhælde mig? Okay, hvad? Det er sjovt, du skal slå en anden med fisk. Oh yeah, jeg vinder at dø her, bullshit, oh yeah. Og jeg røg helt væk. Nå, men ja, Nico, vi skal jo snart til at lukke videoen ned. Nej, vi skal. Det var for, at vi skal til træning om halv time, Nico. Ja, og fucking nemmere. Ja, og jeg skal cykle dernede en idiot. Jeg tror da godt, du kan cykle ned på 10 minutter. Død, Mikkel. Ud! Ja! Ud! Kæft, jeg ligger dårligt, mand. Jeg ligger sgu da skidt. Okay. Ingen scoring op. Ud med dig, Mikkel. Og jeg har 20 score. Your score is 24. Det gælder bare om at slå. Jeg slog lige længere væk. Fuck dig, Mikkel. Jeg ligger på tredje sidste. Hvad skal jeg lige få det? Nej. Yes. Jeg har en stjerne. Ej, jeg ligger over dig. Hvad gælder det? Det er det, jeg så lort til. Synes, jeg fik 5 point sidste gang, og Marco fik 31. Fuck, jeg elsker sådan noget. American. Fuck yeah. Skyd! Nui. Mikkel, hvor mange point har du? Jeg er 0. Nej, jeg har 4. Nå, jeg ramte en! Long shot, 1 kill. Hvad fanden det? Ui!
Nej, det gør jeg så ikke. Jeg har lige fået at vide i min øresnegle. Nøj! Skyd for helvede, mand. Hvad sker der, hvis man rammer de der TNT'er der? Nico, jeg fik lige 10 point. Hvad sker der så? Hvordan fik du 10 point? Jeg ramte en af de der store mennesker der. Store mennesker? Ej, de gule mennesker der. Altså, du mener Emil? Ej, ikke lige Emil, men de store mennesker der. Mikkel, hvad for en har jeg kom før der? Ja, jeg lever på fast. Jeg lever over dig, Nico. Hvad gælder Nej, det er RPG, det er så fucking kedeligt, det er. Hvad Det gælder er om det? at skyde grise ind mod hinanden. Grise? Nøj, jeg er lige ved at ramme dig. Wii! Jeg bliver en gris. Nej! Skyd! Nej! Se. For helvede, jeg døde. Nej, jeg ramte en. Kan du lære det, din grise elsker? En gris, kan jeg jo. Fuck, man vil skyde med grise. Hvad skal jeg det? Hvem var det med? Det er en stor biker. Shit. YOLO! Jeg dræbte en, Nico. Jeg har sgu ikke dræbt nogen. Det gælder om at dræbe hinanden. Nej, Nico. Det gælder om at dræbe hinanden. Det er jo lige det her spot, det gælder om. Fuck, jeg har 2 liv. 1 liv! Yes, jeg dræbte en, mand. Kæft, hvor er det godt. Jeg ligger på 34. Jeg ligger på en anden sidste. Jeg ligger på 3. Gælder bare om at skyde, eller hvad? Ja, altså ikke selv den anden, de andre, jo. Der er nogen, der er mega syge til det her. Nå, jeg kom på 4. Nico, det er 0. Nej, 0. 0. Hvad fanden? 0. Efter du er handicappet. Ja, de har ikke nogen... Au, Mikkel! Mikkel! Det er ikke mig, jeg er død. Mikkel, du dræbte mig helt. Ja, jeg fik dig! Ej, Nico, du er tæt på, eller hvad? Damn, Peggy. Damn, Peggy. Ja. Nico, hvor er du? Jeg får mange kills. Jeg ligger stadigvæk over dig. Fuck dig. Yes! Nej. Yes! Det er sådan noget. Nej. Det er sådan en PvP, og Mikkel, hvor er du henne? Nico, du må ikke dræbe mig. Løb! Mikkel, jeg har set dig. Fucking kan en gris, Nico. No copyright. Så er det død. Hvordan kan jeg dø? Jeg får skader af sådan et sværd her træ. Mikkel, du der skulle også dø. Dræb ham nu. Der er 4 player left. Det skulle fordi I sutter til at ramme hinanden. Kæft, mand. Yes! Du dør. Jeg kunne lige have fået 2 point, eller måske mere. Altså 2 stjerner. Men så kom han. Han kom sgu lige i sidste sekund. Hold da. Det var sgu faktisk ham, mand. Nå, jeg kunne have stået på den liste der, Nico. Ja, det gjorde du bare ikke. Chicken rings. Nej, det er så kedeligt. Det ser meget skål. Hvad gælder det om? Oh, fuck. Wow, jeg kan hurtigt komme ned og lave spil. Hvordan løber man hurtigt? Ja, jo mere du kommer igennem.
Wow, jeg sutter til det her. Har jeg ligger over dig? Ja, yeah, du har også prøvet det her mere gange end mig, eller? Har jeg aldrig prøvet det før? Okay, en gang. Ja, jeg har aldrig prøvet det her. Og jeg Det var du har. jeg spiller LOL normalt. Okay. Jeg spiller ikke Minecraft, men jeg spiller Unturned. Ja. Unturned. Nøj. Ah, han har ikke set den der, og så overhaler ham. Jeg fik tredje. Hvorfor gider min kylling ikke komme igennem? Jeg fik en tredje. Min kylling gad ikke komme igennem. Hvad gælder det om? Man skal slå græs i stykker. Jamen. Ej, det er bare sjovt. Ej, hvordan kan jeg ligge på sidste? Jeg ligger sgu da på sidste, mand. Call me maybe. Nej, tak. Fuck dig, Nick. All day, Nick. Nico, så er det der, du skal sige all day, Nick. I stedet for nej, tak. Nej, Mikkel, du må ikke over her. Jeg har overhalet dig. Lige nu ligger jeg da godt. Jeg overhaler alle. Alle lige på bøllevanker og fordi all day, Nick. Mikkel, din fucker sidst. Nej! Haha. Man kan bare ikke få noget Minecraft. Man er nødt til at ringe til sin mor. Ja, Nico, så skal vi vist til at runde af. 20 minutter til træning. Ja, jeg vil sige tak fordi I så med. Ses næste gang.